Hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den 12. december med mig og min gode kammerat Gertsen. Gert, du kan jo rigtig godt lide den 12. december. Hvad fanden skal man sige? Det er en hurtig intro. Ja, hvad fanden skal jeg sige? Jamen altså, det er jo så knas. Okay, vi prøver en ny. Du må ikke bare gå og stå og så regne med at komme ind der. Vi skal sådan. Ja, jeg skal lige prøve at se, hvordan... Længe. Ej, okay. Man kan ikke engang huske mig, mand. Men du skal jo sige dit. Jeg skal jo have dig med ind. Sige velkommen til julestuen. Ja, okay. Okay. Jeg vil sagtens tage det med, lad ham. Nej, du sidder bare og spiller smart. Ja. Jeg er virkelig god sådan noget. Du har ikke set en skid, ja. Nå. Vi skal åbne julekalender. Ja. Skal du eller skal jeg? Jeg har åbnet, jeg åbner. Du har den. Ja. Hvad er den 12. ting? Ja. Okay. Oh. En lille julegodte. Hvad har vi der? Det er chokolade, tror jeg. Okay. Det må jeg spise. Det trænger også til. Okay. Du har godt af mere chokolade gammel. Du er også den, der spiller mindst kamp. Du kan da ikke slukke lige pludselig. Hvor mand er Jesper, mand? Du skal da blive nødt til at filme sådan nogle små detaljer, der kommer. Altså, jeg kommer sådan nogle guldklumper til dig, du lige kan cutte ind en gang, mand. Så vil jeg gerne give Gersen en gave. Okay. Fordi at han er en sød fyr og en dejlig holdkammerat. Og meget, meget glad for at spille hold med ham, så han skal have en julegave. Sådan her. Åh! Hvad siger du? Det er jo så en julegave fra mig til dig. Må jeg åbne? Det er jeg spændt på, det her nu. Det er flere billederne. Nu får jeg simpelthen flere billeder af det her. Det er jo genialt. Det er genialt. Skal vi lige vise også vores kære venner, som ser julestuen, hvad det er, du har fået? Og det, man faktisk kan, det er, at man kan vinde det her billede i en konkurrence. Jeg ved ikke, hvad for en konkurrence. Man kan... Cutter den igen. Okay, det der med det billede her, det er, at man kan vinde det i en konkurrence efter afsnittet. Den hemmelige konkurrence. Så kom ind og deltag i den hemmelige konkurrence, og så kan det være, at du er heldig at vinde det her. Så det er super. Fra The Play, som er... The Play. Vi lægger det væk. Klar. Yes. Så skal vi jo lege en lille juleleg. Ja. En lille jule... Spil. Spil. Så det vil bare mig at komme i gang. Skal vi ikke lige tage vores mænd frem? Det kan vi godt. Har du frem. Din? Jeg har min her. Kan vi lige se, så kan jeg trække. Ups. Ups! Nu skal lige stemme igen. Ups! Ej, hey! Det var det, vi aftalte. Lad det er totalt svært. Hov, min er endnu. Okay, vi har den her. Jeg er næseholdet. Det handler så om, at vi skal lige smasse en anden ballon. Ja. Og den der... Altså, skal vi bare sige, hvis man får ned på en ballon? Kan du vinde det? Den går amok, jo. Jeg er klar. Er du klar? Lad os da køre. Det er bare godt. Hallo, Thailand. Helt. Hvor skal du hen? Jeg kan afvente, jeg afventer det. Hvorfor kører du derhen? Der kommer jeg. Du kommer her. Kom op. Kom op. Kom op. Ja! Let's go! Skal vi lige lave det om? Tre. Altså, jeg saver ham. Jeg kan ikke gøre for. Round 2. Der er runde 2 nu. Ja. Okay, vi har 3 runder. Nej, 2 måske. Det blev uafgjort nu faktisk. Men det er min kører. Jeg er klar. Lad os køre, mand. 1, 2, 3, go. Hvad skal vi derhen, mand? Jeg afventer lidt. Hvad skal han? Prøv at se der. Jeg vender den bare der. Prøv at køre. Lad nu, mand! Kom nu! Hvad skal der? Jamen, er det for noget, at vi ikke får sat ballon ordentligt på? Altså, det må vi da få gjort sådan til. Ja! Så er det den afgørende. Jeg sætter sådan noget ind, hvor det står 1-1 nu og sådan noget. Ja, 1-1 på snyd. 3, 2, 1. Nu, gør, gør, gør! Kom nu, mand. Kom. Ja! Ja! Ja, det er utroligt, hvad han kan. Det lykke med det. Og de har længere arme, jo. Det er jo helt imponerende, det spil her. Nå, men så er den jo klar til den næste, der tør udfordre på et tidspunkt. Jamen, hvad, der er jo så ikke så meget mere end at sige, at det blev klaret meget nemt.
Oh, jeg fik den sejr. Det var dejligt. Ude ved at runde af på dagens afsnit. Men bliv her, så I kan være med i konkurrencen. Og så kan du godt lige sige god jul til folket derude, selvom man har tabt. Ikke? En god vinder, en god taber. Ja. Taber ven med samme sind. God jul derude. Rigtig god jul. Skrab og vind i vores online julekalender.